godt følge jer. Hej med jer. Glenn, Per Bagne. Og tak, fordi I ville komme. Selv tak for det. Tak, fordi vi måtte komme. Jamen, jeg er mægtig glad for det. Ja, det. Hvordan har I haft det med, at I skal være med i Boogie i dag? Udmærket. Du har noget her. Hvad så der? Hæk dig dig nede, Bagne. Du skal sgu ikke slå mig. Ej, okay. Jeg glæder dig rigtig meget lige. Jamen, jeg har virkelig også glædet mig til, at I kom. Har I været nervøse? Ja, jeg er ikke rigtig nervøs. Jeg har prøvet det med fjernsyn nogle gange nu. Ja, det har jeg jo egentlig. Per, han har snakket om dig hele vejen over toget. Det er rigtigt. Per har snakket om dig hele vejen. Hvad har sagt? Totalt. Han synes, du er totalt svæg. Han vil gerne have det. Det er vist mere Bagne, der har talt om. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Det var Per, der har snakket om. Det er vist mere Bagne, der har talt om. Per, han sagde, jeg tror lige, jeg tager en underbær med, så jeg er klar til at møde Lise. Rønne, Lise Rønne. Jeg tror mere, det var Bagne, der har talt om Lise Rønne. Jeg tror, der glæder sig til det her koskin her. Så bare lige sådan ned her. Bagne, tæt dig op. Så bare lige i gang med at få en koskin. Altså hør jeg, drenge, jeg har jo en hel masse spørgsmål, jeg gerne vil stille jer, men hvordan vil I have det med, at seerne også får lov at stille spørgsmål til jer? Det må de gerne. Er det okay med jer? Det må de gerne. Det må de lade spørgsmål, de har lyst til. Super, super. Så hvis du har et spørgsmål, du gerne vil stille til drengene her, så er det bare med at finde mobilen frem. Skriv B, mellemrum, rock, mellemrum, og så spørgsmål, og så kan det være, at vi stiller os til drengene lidt senere. Det er sgu da totalt kunstigt, det her. Sætte dig herned. Det er sgu da totalt kunstigt, det her. Jeg tror, du skal sætte dig herned. Det tror jeg, kameraet får. Bagne? Det er sgu da ikke engang rigtig mursten, hva'? Sæt dig herned, og Bagne, det gælder også dig. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad musik du lytter til, Bagne. Hvad hedder det? Bagne, han lytter slet ikke til musik. Han er overhovedet ikke musikalsk. Er det rigtigt, Bagne? Bagne, han lytter slet ikke til musik. Hvad hedder det? Lige understå dig, jeg går nær af mig. Jeg lytter til noget. Alt musik, som ikke er børsmusik, lytter jeg til. Hvad vil du sige, Bagne? I har det fedt. Hvad er det for eksempel for noget, Bagne? Det er for eksempel... Svarer på det, hun spørger om? Ace of Base. Det er ikke det, noget sådan. Det kan være sådan noget som Big Fat Snake. Det kan være alt muligt, som der bare tror i. Okay, alt muligt, man tror i. Men I har fået lov til at vælge hver en ønskevideo, som vi skal spille i dag. Så er vi i fjerneren. Du har skabt nu, du har spillet igen. Så er vi i fjerneren. Det er også sådan set dig, Glenn, ikke? Jeg ved godt, det går mig selv. Sæt dig smadret igen! Nu skal du fandme tæt dig op på det. Hvis vi nu lige glemt... Kan vi lige få lov til at snakke? Jeg synes, vi starter med din ønskevideo. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, hvorfor du har valgt den? Det er Christian. Ja. Men du kan gøre, hvad du vil. Hvorfor lige den? På det dyrt tæppe. Fordi, som jeg sagde, at han kan... Den uden lyd, man skulle bruge popgang sammen. Og så vil du især gerne have, at du kan gøre, hvad du vil. Ja, fordi det er deres budskab, som er til at forstå. Hold op, Bagne. Tag lige op på Facebook. Hold op. Glem, kunne du ikke tænke dig at kigge ind i kameraet derinde? Bagne, sæt dig så ned, fring i helvede! Jeg vil ikke være med til det her på landsdækkende TV. Det er simpelthen væltet ind med sms-spørgsmål til jer, seerne. Er I klar på et par stykker? Ja. Der er en, der spørger, hvorfor kalder I jer for svinene? Ja, noget skulle vi jo hedde. Simpelthen derfor? Ja. Hvorfor ikke noget andet? Derfor? Ja, derfor. Nej, det er en joke. Nej, det er sgu ikke. Jo, det er fandme. Du er rigtig svin. Det er fandme et mit. Så er der en anden, der spørger, hvad skal man gøre for at blive en af jer? Det kan man stort set ikke. Det kan man ikke. Vi er en meget, meget... Nej, for vi findes jo i forvejen. Så du kan ikke bare blive en af os. Hvis du tænker over det. Altså, der er jo en af der, ikke? Og så kan der ikke bare blive en mere af os, vel? Ja, det er rigtigt. Hvad kræver det at være en rigtig god rocker? En kæmpe stor pik. Vil du ikke godt tige stille, Bagne? Du er så dum. En ordentlig kæmpe en. Du er så dum. Ligesom far. Yes, det er far. Det kræver, at... Kan jeg lige låne den der, Tom? Jeg har svaret på det mange gange. Så kan jeg lige tage det. Allermest, der kræver det, at man kan være sig selv. Ja. At man ikke tror, man skal være sej. At man ikke tror, man skal have motorcykler. At man ikke tror, man skal... Jeg tager lige op her. ...løbe rundt der. Sådan der. Jeg synes, der er nogen, der skal få fat i ham nu. Er det ikke noget med, du har haft en CD med Outlandish? Jo, men den kan jeg satte en låde, jeg byttet for. Hold kæft, den kunne jeg ikke komme af med hurtigt nok. Den brændte i lommen, ligesom sådan noget islam. Okay. Hold kæft, mand, sådan noget lort. Det var ikke lige det skulle jeg bare have med så hurtigt som overhovedet muligt. Okay. Sådan noget outlandet i stedet. Kalle mulle palakke... Eller hvad? Ej, hvordan fanden er den her? Gatalamo! Sælge mig det, Jero. Gatalamo! Fanden, man forstår ikke, hvad det siger, vel? Nej, de bor sgu da trods alt i Danmark, vel? Så skal vi til din ønskevideo nu, Per. Ja, det er blevet min tur. Hvad er det for en video, du har valgt? Ja, først så havde jeg egentlig valgt Gudrun. Skal vi gå væk imens? Jeg havde valgt Gudrun til ønskevideo fra Stjerne for en aften, men nu har jeg desværre ombestemt mig, så jeg skulle gerne høre den der med Jokeren igen. Altså nu tror jeg heller, vi viser Gudrun, når hun ligger klar. Er det ikke okay med dig? Nej, jeg skulle gerne høre den med Jokeren igen. Hvis du bliver ved med
Per, er det jo, altså, jeg kunne godt tænke mig at se Gud. Jeg blev faktisk lidt glad, da du valgte hende. Men jeg tænkte faktisk lidt over, hvorfor du valgte hende i første omgang. Har du siddet og fulgt med i Stjernefald aften? Ja, det er jo klart. Det er sådan, når man sidder derhjemme og hygger sig i sofaen, så er det klart, så er det godt med noget dejlig god underholdning. Sidder man så lidt og tænker, bare det var mig? Nej, fordi jeg har aldrig været en stor sangfugl personligt. Okay. Men det er bare min opinion, at den rigtige vinder, det var Gudrun. Men nu har jeg fået en mere sådan, at jeg hellere vil høre den med Jokeren igen. Den synes jeg var rigtig god. Den med Sulten. Okay. Hvorfor var det lige, at den var lige noget for dig? At det var sådan en god rytme og sådan. Okay. Sådan en, så var sådan en svensker med os, som også sang rigtig godt. Okay. Bagne, hvad er du mest på, Gudrun eller Jokeren? Men det er ikke min ønske, det her. Nej, men altså, nu sidder vi sådan lidt. Jeg vil egentlig gerne vise Guden, og det vil Per også gerne rigtigt egentlig at vise. Nu er med på Jokeren. Nej, men jeg vil hellere høre det med Jokeren. Jeg skulle hellere høre den med Sulten der. Det skulle vi gerne høre med det samme. Altså, nu synes jeg ikke, jeg skulle have lov til at se hele Jokeren, fordi jeg synes ikke, det var så rimeligt, det der, Per. Sulten til den dag, ulven! Men så fik du det hele. Er du glad for det? Ja, hvis jeg selv kunne vælge, så skulle jeg også gerne høre Gudrun senere. Ja, men nu er det faktisk ikke sikkert, du selv kan vælge. Jeg tror, vi holder os til planen. Ja. Ved I hvad, drenge? Jeg har fået nogle sms'er fra seerne, og det handler om at være rockeragtig i dag. Ja. Så der er nogen, der mener, at de har opført sig meget rockeragtigt. Der er en her, der siger, at det var for ikke så længe siden, da der holdt en vild, hvid bil foran mig, og jeg dyttede helt vildt af den, indtil jeg fandt ud af, at det var en politibil. Er det sådan en rockeragtig opførsel? Ja, holder mig lidt tilbage her. De andre skal også have lov til at snakke. Ja, hvad han har fundet? Hvorfor en politibil? Han havde dyttet helt vildt af en bil, og så fandt han ud af, at det var en politibil. Jeg ved godt, hvad jeg synes. Hvad synes du, Glenn? Og så kom der en, der dyttede. Jeg holder mig lidt tilbage. Bagnerne er irriteret over, at jeg snakker hele tiden. Var der en, der kom og dyttede, så? Så dyttede politiet. Det er svært at vide, hvis der er sådan, man ikke... Jeg svarer ikke på det. Jeg synes ikke, folk kan se det ordentligt. Du skal ikke røre på mine solbriller, så tager jeg dem sgu af. Vi tager dem af der. Altså, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad har I lavet sådan en virkelig rockeragtige ting i træ? Okay, det kan jeg nok sige, måske. Der var en gang, hvor jeg kom gående forbi sådan en kirke i går. Så råbte jeg bare ind på kirkegården. Hellige svin! Var det sådan rigtig, rigtig rockeragtigt? Kæft, der var nogen, der kiggede, tror jeg nok. Hvad med andre? Det var jo dumt, Bagne. Altså, Glenn, jeg ved jo, at du faktisk en gang imellem giver... Bagne, sæt dig ned for helvede. Bagne, prøv at sætte dig ned. Jeg vil gerne snakke lidt mere med Glenn om det her med at være rocker, for jeg ved, at du giver en gang imellem karakterer. Jeg er blevet fuldstændig træt af det her tv-program. Jeg ved ikke, hvad fanden i helvede jeg skal stille op med de to. Og de er det åndssvage spørgsmål. Men Glenn, hvad nu hvis vi to vi sidder og snakker lidt om det her med at være rocker? Fordi jeg ved, du giver en gang imellem karakterer for, om hvorvidt man er en god rocker eller ej. Ja. Hvad er det så, der gør, at man er en god rocker? Det er sgu da klart, at jeg giver karakterer, hvis man skal have et indtryk af, hvordan folk er. Hvordan synes du, Bagner han klarer sig i dag? Jeg synes, Bagner han klarer sig helt uhyggeligt, urimeligt dårligt. Nå, så kunne det være, at jeg skulle være præcis i stedet. Jeg har aldrig nogensinde været så flov på dine og mine vegne, Bagner, om over at have dig med ud. Ja, det må du gerne gøre. Du jeg synes, ikke I snakker lidt videre om det der med at være rocker, hvorvidt I klarer det godt eller ej. Imens vi andre, vi ser lidt C21. Vi skal se en ønskevideo. Kan du fortælle, hvad det er for en? Det gider jeg tage mig ikke på. Okay. Hvad fanden er det for noget nu? Nej, men nu er det bare dig, der drejer sig om. Okay. Hvad er det for en video, du gerne vil se, Bagne? Det er, hvad hedder det... Jeg kan rimelig godt lide dengang, der var Big Brother. Okay. Hvis du så det. Ja, det gjorde jeg. Med det var godt nok en pakker, der vandt Nico der, ikke? Men det var meget fedt alligevel med Christian og sådan noget. Okay. Og der var der deres introsang med sådan nogle projektører og sådan noget. Ligesom de her projektører. Sådan noget, der kørte ud over dem. Yes. Og den sang, og så, hvis du forestille dig. Mm. See what food to you. See. Bagne, ved du hvad, du gør det så godt. Vil du ikke kigge ind i kameraet der og lægge op til den video? Kom bare. Okay. Hvad så? Læg nu op til den for helvede, Bagne. Så er det der sut på. Kom bare, Bagne. Ind i kameraet der. Det var nok det fedeste musik, vi har fået i dag. Men det var, som du ganske rigtigt sagde, fra Big Brother 1. Det var det nemlig. Og nu vi snakker om Big Brother, så tænker jeg på, I kender jo godt til det der med at blive fuldt af kameraer døgnet rundt. Du skal ikke tage mine solbriller, Bagne. Bagne? Jeg vil super gerne lige snakke med dig. Sæt dig herned og giv mig mine solbriller. Sæt dig herned og giv mig mine solbriller. Bagne? Ja. Du kender også det der med at blive fuld af kameraer. Vent lige, Lise. Jeg bliver lige nødt til at have mine solbriller. Du giver mig mine solbriller nu. Du kommer herhen og giver mig mine solbriller. Kom med dem.
Ved I hvad, jeg tror... Du skal ikke tage min solbrille, Bagne! Jeg tror, lad drengene lige snakke færdige, mens vi andre vi ser et afsnit af dokumentarserien med rockerne. Forgiver du mig de solbrille? Drenge, vi har fået en masse rockeragtige sms'er. Og I har jo siddet og læst dem igennem og fundet en, som I synes, det var ædermane med rockeragtige opførsel. Ja. Må jeg her? Ja. Okay, ja, den er rigtig god. Der er der en, hvad der? Må jeg se, hvad der er for en? Nej, jeg skal lige lade den er rigtig skæg. Jeg må lige se, hvad der er for en. Prøv lidt. Okay. Ja, læs den, Bagne. Kom med den, Bagne. Nogle af mine venner har engang smadret en, mens han sov. Er det sådan en rigtig rockeragtig opførsel? Ja. Nej, det er sgu da ikke Bagne. Det er kraftedeme, der er god værkstedshumor. Hold da kæft, det er sjovt, mand. Er du med på den, Glenn? Jeeha, der skal jeg fandme nok åbne en bajer. Nej, nu siger vi, at... Jeg har overhovedet ikke fået lov til at kigge på dem lige til. Ej, men nu har Bagne og Per valgt det. Fem svin! Der er simpelthen præmier til dig, der har skrevet den. Med en rigtig rockeragtig opførsel. Okay. Men Bagne, nu hvor jeg har dig her, så er det noget, jeg har tænkt lidt over. Jeg vil gerne have, at du lige kigger lidt med lige her. Hold kæft, mand. Jeg har, hvad hedder det... Sæt er nemlig godt nok en rimelig total i orden drøm, Per. Ja. Så hvad hedder det? Det var fordi, vi var ude, vi var på øvelse, ikke, med Millie. Ja. Så lå vi der i biwakken alle sammen, ikke? Og så var der jo helt... Hvad er vel gode mand af ham? Ligesom det altid var sådan helt... Pludselig så kom hende der... TV-vært inden fra Bookie TV. Ikke den sort, hende den hvide der. Ja, jo, ja. Og så pludselig så knæffede vi bare helt vildt meget. Så lå jeg og knæffede hende. Totalt syret, eller hvad? Der var også nogen, der ikke kan huske. Hvad var det for noget, Bagne? Hold da kæft, det er pinligt, det her, Bagne. Det var sgu ikke... Hold kæft, det er pinligt, det her. Jeg vidste faktisk ikke, det kunne der, hvis det var helt ærligt. Det vidste du ikke? Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Okay. Ja, sådan kan det gå. Men jeg synes det er stadigvæk, du er meget glad. Nej, sådan var det for noget, Bagne. Jeg kan godt huske den drøm der. Okay. Fordi at, det, som jeg ikke nåede at fortælle dig, det var, at så mens vi lå der og knæppede os to, ikke? Dig og mig, min pik og din fisse der, ikke? Så, hvad hedder det... Så lå alle de andre drenge over fra Amelie, ikke? Så lå de bare og skræk. Lars Allan Bonsbøl! Yes, det var så pinligt, det her. Hun knapper Lars Allan Bonsbøl. Det er faktisk lige med, at jeg gætter ret, Glenn. Det er faktisk lige med. Lars Allan Bonsbøl! Det er for pinligt, Bagne. Lars Allan Bonsbøl. Det er for pinligt, siger jeg. Sådan kan det gå, Bagne. Lars Allan Bonsbøl! Bagne? Hallo. Ved du hvad? Hvad siger du til, at Gorki Park de vinder i battlen? For det gør de rent faktisk over Christian. Det siger jeg. I har det fedt til. Vi skal høre Christian nu. Ej, men det er faktisk Gorki Park, der er vundet. Du har tabt. Måske. Vi skal høre Christian nu. Du har tabt. Du. Desværre. Måske kunne vi have lov at Gudrun. Gudrun, nej, heller ikke hende. Desværre. Nej, det kan vi ikke. I kan ikke invitere os over og så ikke spille Christian for anden gang. Vi har spillet Christian en gang, ikke? Men vi har aftalt, at vi skulle høre Christian to gange. Ved I hvad? Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kom. Ej, nu må du simpelthen holde op lige til. Men så tænker jeg på, om det gider jeg. Det synes jeg er svært, det der. Hør her, drenge. Jeg synes ikke, at jeg ser ud, ligesom da I kom. Er det ikke noget med, I lige ordner det her kose? Du kan rende og hoppe lige til. Hvis ikke vi skal høre Christian for anden gang. Lige nu her, se det. Så skal vi ikke. Lige nu her, se det mere. Tak, lige nu, drenge. Her får vi en... Hvad er det, venner? Okay, jeg har en rigtig højde.